Frontier Developments har blandt andet stået bag Rollercoaster Tycoon 3, Kinectimals og Elite Dangerous. Og nu er de også aktuelle med Scream Ride, som Christian har set nærmere på. Scream Ride transcenderer sit beskedne ydre. Det er ikke blot et simpelt spil om vilde forlystelser og nærdødsoplevelser, men også en historie om en rejse, der i sig selv ligner en rutsjebanetur. Dette er historien om en almindelers nedbrud og genfødsel. Dengang jeg spillede Theme Park for godt 20 år siden, der havde jeg større interesse i, når min forlystelser engang imellem gik i stykker og slyngede de intetanende gæster ud i deres død, end egentlig bare holde parken kørende på funktionel vis. Det er aldrig rigtigt et behov, jeg har fået tilfredsstillet, men nu er der mulighed for, at det kan ske med Scream Ride. Som man kan se, så bevæger vi os ikke just inden for sikkerhedsregulerende rammer. Det gælder i stedet om at bevæge sig hurtigt, og faktisk også have en overraskende grad af kontrol for at komme igennem Scream Rides baner, der er fordelt på 6 lokationer. Du låser langsomt op for mere ved at slå rekorder og opfylde banespecifikke udfordringer. Udover lokaliteterne er kampagnen delt op i 3 forskellige spiltyper. Scream Rider, hvor du direkte styrer vognene og kører på baner. Demolition, hvor du styrer vogne, kugler med mere og skal smadre bygninger. Og Engineer, hvor du færdigbygger baner for at lave en fed oplevelse eller få vognen til at smadre til. Oplevelsen af at køre i rutsjebanen er faktisk ganske vellykket. Den høje hastighed, de snørklede spor og kravet om at holde fokus på bestemte dele af banen kan godt give en lidt lettere køresyge. Men selve spiltyperne virker en smule for simpel. Du har også mulighed for selv at lave dine baner, og du kan gå online og dele dine kreationer med andre og hente deres rutsjebaner. Det virker ganske hurtigt og smertefrit, men problemet er desværre, at selvom der er nogle kreative rutsjebaner, du kan komme ud og opleve, så er det eneste, du kan lave med dem, at spille dem i den kedelige spiltype. De første par timer havde jeg Scream Ride. Spillet virkede som en samling af 2-3 mobilspil, der havde fået et grafisk løft, og Demolition, der virkede som en indledende redning fra kedsomheden, viste sig at være virkelig dårligt, da man simpelthen har for dårlig styring til at konsistent at kunne lave det, der bliver forlangt af. Jeg føler lidt, at jeg har snydt mig selv. Inden jeg gik i gang med Scream Ride, så forventede jeg, at jeg skulle bygge en helt sammenhængende park af dysfunktionelle forlystelser. Men i stedet for skulle jeg bare ud og køre i enkelte af dem ad gangen. Hvis jeg ikke havde skulle anmelde spillet, så havde jeg altså lagt det frem efter en time, og så har jeg aldrig vendt tilbage til det. Men jeg hang ved, og det er jeg faktisk glad for nu. Når vi vender tilbage til Scream Rider-banerne med bedre overblik, og forsøger at opnå de forskellige udfordringer på ny, så begynder spillet, trods sin simpelhed, at klikke. Og det er fordi, man har opnået bedre forståelse for, hvordan man styrer. Det er til dels også fordi, man skal udføre alle tingene på én gang i en enkelt gennemspilning. Og derfor har man i stedet for en progression frem imod banens komplette gennemførsel. Your previous ride was stronger. You should try again. All bonus challenges achieved. Congratulations. Når engineering-spiltypen når baner, hvor man skal bruge vognene til at smadre bygninger, begynder spiltypen også at få lidt mere underholdningsværdi. Demolition derimod falder aldrig ordentligt på plads, fordi man simpelthen ikke har det særlig sjovt, når man kun skal ødelægge sådan generiske bygninger, og man kan simpelthen ikke styre dem nøjagtigt nok. Der er ingen tvivl om, at Scream Ride er skuffende middelmådigt. Det er en rutsjebanetur uden de store højdepunkter.
Men, og det så er sagt, så er det til gengæld også det spil, der har givet mig det værste førstehåndsindtryk, og alligevel været i stand til at trække mig ind i det.